være her i dag, så jeg er jo også en del af trænerteamet, så jeg siger lidt om de her fantastiske følelser her. Vi startede sæsonen tidligt med noget Ørsted-pop, som vi gik hen og vandt. Det var dejligt. Har vi vundet noget? Ja, og vi har både første og så i seniorrækken, der blev vi 2. Så var vi med til strandhåndbold i Silke. Det eneste, der jeg siger om det, det var meget godt. Så har vi spillet vores KRØ-turnering i 2. division, og det gik rigtig fint inden jul, og så kom vi en lidt sværere pulje efter jul, og her på det sidste, der har vi sådan begyndt at finde en god rytme, og så slutter vi. Jeg kan fortælle, at pigerne efter hver kamp har stemt på dagens spiller. Christian har ikke helt talt sammen endnu, hvem det er blevet, så det kommer vi til på et senere tidspunkt. Det var det, jeg ville sige om tøserne. Jamen, nu er Christian her jo ikke, så vi vil bare gerne give en tak til Charlotte. Og så har vi lige en lille ting også til dig.